Hvis vi starter med at se på opgave 1 i afleveringen her, hvor vi skal gøre rede for, at integralet af 2x gange ln til x plus x, dx, det skal være x i anden gange ln til x plus k. Så det jeg skal gøre, det er altså at differentiere sidstnævnte her, som jeg har sat herned. Altså x i anden gange ln til x plus k mærke, og så se om jeg får udtrykket, der står inde i integralet her. Og måden jeg har gjort det på, det er ved at bruge produktreglen, og den hedder altså f af x gange g af x mærke, og det skal altså give f mærke af x gange g af x plus g mærke af x gange f af x. Og det er altså det jeg har gjort her ved at sige, når jeg differentierer x i anden, så får jeg 2x gange ln til x, altså det første led, og det andet, hvor jeg altså differentierer ln til x, så får jeg altså x i anden gange 1 del med x, fordi det er formen, når man differentierer ln til x, og ved differentieringen der udgår konstanten k, altså, og da x i anden gange 1 del med x, det bare bliver x, så får vi altså udtrykket, der står her, 2x gange ln til x plus x, hvilket også var det, vi skulle gøre rede for, at vi fik, altså når vi, eller vi skulle gøre rede for, at stamfunktionen til 2x gange ln til x plus x, det var x i anden gange ln til x plus k. Det har vi altså vist i følgende her. Hvis vi bevæger os videre til opgave 2 her, så og starter med at betragte her grafen g, som ligger under x-aksen, så kan vi altså se, at vi får givet, at det bestemte integral mellem 0 og 4, altså grænserne vi kan se her, hvor graferne skærer hinanden, er minus 4. Og når vi skal finde et areal ud for et bestemt integral, som ligger under x-aksen, så siger vi altså minus foran det bestemte integral. Og derfor får vi altså, at arealet af det bestemte integral her, som er minus 4, arealet af g mellem x-aksen og grafen g her, det er minus 4, og derfor altså 4. Hernæst så skal vi finde arealet af, eller mellem grafen f her og x-aksen. Og i begge tilfælde for begge grafer kan vi altså finde arealerne, fordi de begge to er kontinuerte. Og for f's vedkommende, så er f af x større eller lige med 0. Altså den ligger over x-aksen. Og vi starter med at finde alle stamfunktionerne til f af x her. Og her får vi altså minus en tredjedel x i tredje, plus 2x i anden, plus k. Vi går så ned her og sætter funktionen ind i det bestemte integral, og her skriver stamfunktionen ind i de kantede parenteser med grænserne 0 og 4. Herefter så sætter vi det altså ind, hvor vi altså finder store f af 4 minus store f af 0. Altså har vi indsat 4 her på x's plads og 0 her på x's plads. Og det første her, store f af 4, det får vi altså til, nu skal vi lige se, får vi altså herovre, minus 64 tredjedel plus 32, og da det her udtryk det bare er 0, så ender vi altså med at få 32 tredjedel. Så skal vi altså finde det samlede areal af af arealerne mellem f og x-aksen og g og x-aksen. Og da arealet mellem g og x-aksen altså var 4, så lægger vi det til 32 tredjedel, og det gør vi ved at lave 4 om til tredjedel. Altså har vi her 12 tredjedel plus 32 tredjedel, som i alt giver 44 tredjedel, og det er altså også arealet mellem de to grafer. Nu bevæger vi os videre til opgave 3, hvor jeg skal bestemme integralet mellem 0 og 2 af x plus 2 ganget med ln til x i anden plus 4x plus 1. Og når vi skal integrere eller finde integralet af sådan et udtryk her, så skal vi bruge integration ved substitution.
Og derfor finder vi altså først den ydre funktion her, som er ln til x, og integrerer den, og stamfunktionen til ln til x, den hedder x gange ln til x minus x, og så plus en konstant, hvis man vil have det med. Den indre funktion, den hedder så x i anden plus 4x plus 1, som vi ser herinde, og hvis vi differentierer den, så giver det 2x plus 4, og da vi, som vi kan se her i integration ved substitution, helst, eller så er det her udtrykt som g-mærke af x, men da vores g-mærke af x, den altså ud fra den indre funktion bliver 2x plus 4, så skal man lige dividere eller dele det her udtryk med 2, for at man får g af x herude. Det resulterer altså i, at her når vi skal finde integralet, først finder vi alle stamfunktionerne til udtrykket, og derfor har vi altså delt det her udtryk med 2, hvorfor vi deler hele udtrykket med 2 herom, når vi skal finde integralet. Det, som jeg har gjort, det er altså bare, at jeg har sat, eller indsat den integrerede ydre funktion her, altså x gange ln til x minus x, og så sat de indre funktioner ind som x, og så altså delt med 2, fordi det var vores g-mærke af x. Og ja, jeg er altså kommet frem til, når vi finder stamfunktionen til det her udtryk, så får vi her x i anden plus 4x plus 1 gange ln til x i anden plus 4x plus 1 minus x i anden plus 4x plus 1 delt med 2. Godt. Nu finder vi så det bestemte integral med grænserne 0 og 2, og det har jeg altså skrevet op her og i kantede parenteser med det integrerede udtryk. Herunder har jeg så udregnet, hvor jeg har sat først 2 ind i den integrerede store f minus, altså f store f er 2 minus store f er 0. Og her kan vi altså se, at ud fra det her får vi, ud fra det første udtryk her, får vi 13 gange ln til 13 minus 13 delt med 2. Og i det andet udtryk får vi 1 gange ln til 1 minus 1 delt med 2. Ja, 13 gange ln til 13 kan vi ikke gøre så meget ved. Så ja, delt med 2 kan vi heller ikke gøre så meget ved. 1 gange ln til 1, det giver altså 0, fordi ln til 1 giver 0. Og så har vi minus 1 her, som vi så trækker fra de 13. Så vi får, at 13 gange ln til 13 minus 12 delt med 2. Og ud fra det, altså 13 delt med 2 ganget med ln til 13 minus 6. Hvis vi bevæger os videre til opgave 2, så kan vi se, at vi blandt andet får oplyst, at det bestemte integral for g af x mellem x værdierne 0 og 4, altså herfra hertil, altså det bestemte integral for g mellem g og x-aksen er minus 4. Og ud fra det kan vi altså drage, at når arealer ikke kan være negative, så må det her areal for mellem g og x-aksen med grænser 0 og 4, altså have en værdi på 4. Derudover får vi opløst f af x her, funktionen f, samt f's skæringspunkter, eller grafernes skæringspunkter i altså 0,0 og 4,0, som vi også kan se på grafen her. Det vi så gør, det er, at først og fremmest så finder vi alle stamfunktionerne til f. Og når vi finder alle stamfunktionerne, så integrerer vi altså det her udtryk her, og der får vi altså minus en tredjedel x i tredje plus 2x i anden plus k. Herefter så skal vi altså have fundet arealet mellem x-aksen og f,
Det kan vi altså, fordi at, ja, samme som med gx der, at funktionerne de er kontinuerte, og for f's vedkommende så er f altså større end x-aksen. Eller at f ligger over x-aksen. Derfor så finder vi altså det bestemte integral med grænserne 0 og 4 her. Bedre beskrevet her, hvor vi har stamfunktionen skrevet ind i de kantede parenteser med grænserne. Hernede indsætter vi altså de to x-værdier, henholdsvis 4 og 0. Og så siger vi altså store f er 4 minus store f er 0. Og får vi altså et resultat, at arealet mellem f og x-aksen er 32/3. Men vi skulle altså finde hele arealet mellem f og g, og vi ved altså, at arealet mellem g og x-aksen er 4, så derfor lægger vi 4 til 32/3. Det gør vi ved at lave 4 om til tredjedel, og altså sige 12/3 plus 32/3, hvor vi altså får, at hele arealet er 44/3. Nu bevæger vi os videre til opgave 3, hvor jeg skal bestemme integralet mellem 0 og 2 af x plus 2 ganget med ln til x i anden plus 4x plus 1. Og når vi skal integrere eller finde integralet af sådan et udtryk her, så skal vi bruge integration ved substitution. Og derfor finder vi altså først den ydre funktion her, som er ln til x, og integrerer den, og stamfunktionen til ln til x, den hedder x gange ln til x minus x, og så plus en konstant, hvis man vil have det med. Den indre funktion, den hedder så x i anden plus 4x plus 1, som vi ser herinde, og hvis vi differentierer den, så giver det 2x plus 4, og da vi, som vi kan se her i integration og substitution, helst, eller så er det her udtrykt som gemærke af x, men da vores gemærke af x, den altså ud fra den indre funktion bliver 2x plus 4, så skal man lige dividere eller dele det her udtryk med 2, for at man får g af x herude. Det resulterer altså i, at her når vi skal finde integralet, først finder vi alle stamfunktionerne til udtrykket, og derfor har vi altså delt det her udtryk med 2, hvorfor vi deler hele udtrykket med 2 herom, når vi skal finde integralet. Det, som jeg har gjort, det er altså bare, at jeg har sat, eller indsat den integrerede ydre funktion her, altså x gange ln til x minus x, og så sat de indre funktioner ind som x, og så altså delt med 2, fordi det var vores g-mærke af x. Og ja, jeg er altså kommet frem til, når vi finder stamfunktionen til det her udtryk, så får vi her x i anden plus 4x plus 1 gange ln til x i anden plus 4x plus 1 minus x i anden plus 4x plus 1 delt med 2. Godt. Nu finder vi så det bestemte integral med grænserne 0 og 2, og det har jeg altså skrevet op her og i kantede parenteser med det integrerede udtryk. Herunder har jeg så udregnet, hvor jeg har sat først 2 ind i den integrerede store f minus, altså f store f er 2 minus store f er 0. Og her kan vi altså se, at ud fra det her får vi, ud fra det første udtryk her, får vi 13 gange ln til 13 minus 13 delt med 2. Og i det andet udtryk får vi 1 gange ln til 1 minus 1 delt med 2. Ja, 13 gange ln til 13
kan vi ikke gøre så meget ved. Så ja, delt med 2 kan vi heller ikke gøre så meget ved. 1 gange ln til 1, det giver altså 0, fordi ln til 1 giver 0. Og så har vi minus 1 her, som vi så trækker fra de 13. Så vi får, at 13 gange ln til 13 minus 12 delt med 2. Og ud fra det, altså 13 delt med 2 ganget med ln til 13 minus 6. I opgave 4, der arbejder vi med omdrejningslegemer. Og vi får opgivet 2 funktioner her, f af x og g af x, som vi også kan se på grafen herunder, hvor det f af x er gældende fra 0 og ja, op til 6,5 her, grænserne 0 og 6,5, og g af x fra 0,5 til 6,5. Og først og fremmest, så skal jeg finde ud af, hvor meget den her skål den kan rumme. Og når vi altså benytter os af omdrejningslegemer til at, eller regner i omdrejningslegemer, så skal jeg altså finde arealet af det her område, som bliver afgrænset af G, den røde streg her, indtil den her x er lige med 6,5. Og så når den her den bliver drejet 180 grader om x-aksen. Og det gør vi altså ved den her formel, der hedder pi gange integralet af g af x i anden dx, og så med tilkoblet grænserne. Det regner vi altså ud efter at have defineret funktionerne, og finder altså ud af, at skålen den har et rumfang på 508,94 kubikcentimeter. Altså det område, når G bliver drejet 360 grader rundt om x-aksen, så får vi altså en volumen på 508,94 kubikcentimeter. Vi skulle da også finde ud af den volumen af ler, som skålen er lavet af, og det er altså det grønne område, som vi ser her beskrevet i M, som er afgrænset af ja, det skal lige siges, at vi kan selvfølgelig finde arealet af, eller volumen af hvor meget skålen den kan rumme, fordi at vi ser her, at gx er kontinuert og er større end x-aksen. Ja, som sagt, så skal vi finde en volumen af ler, som skålen er lavet af, og igen, så kan vi finde ud af det, fordi både f og g er kontinuerte funktioner, og i det her tilfælde, der er f større end g. Derfor bruger vi altså igen den samme funktion for, eller den samme form for omdrejningslegemer her, og finder altså ud af, hvor stort det her område er, altså hvor stor volumen er af ler, som er brugt til skålen, ved at bruge grænserne 0 og 6,5, fordi den altså går herfra, og grænsen 6,5 heroppe, hvor vi så trækker funktionen f fra funktionen g ind i det bestemte integral, fordi f som sagt er større end g. Og når vi får mail til at regne det ud, så får vi en volumen, som hedder 201,39 kubikcentimeter, og det vil altså sige, at der blev brugt 201,39 kubikcentimeter ler til at konstruere skålen. Nu tager jeg et kig på opgave 5, den sidste opgave, og vi ser altså, at vi får en funktion f givet her, som jeg så starter med at definere, hvorefter jeg plotter den i intervallet 0 til 3. Kan vi altså se her. Og nu skal jeg altså finde koordinatsættene til de to punkter her, A og B, med koordinatsættet A, x1 og f x1 og b x2, f x2. Først finder jeg x1 ved at finde
Det første sted, hvis vi tager fra x og 0, så det første sted, hvor tangethældningen er 0, og vi kan altså se på grafen, at det er et lokalt maksimumpunkt heroppe, og der finder vi altså ud af, at det til x-værdi 0,49. Til det der finder vi y-værdien ved at indsætte det som x i funktionen, og dermed finder vi altså ud af, at y1 er 0,95. Det første punkt her, det er altså a 0,49, 0,95. Af grafen så kan vi altså se, at hvis vi lægger 2 til, så 2 til x1, så får vi x2, og det har vi altså gjort her, derfor x2 2,49, og den tilsvarende y-værdi, altså y2, er 0,78. Hermed får vi altså det andet punkt givet her. Nu skal jeg så finde ud af, eller finde den forskrift for den eksponentielle funktion g, som går gennem punkterne a og b. Og jeg starter nu med at finde a, og den finder jeg ved at sige x2 minus x1, roden af det, til y2 delt med y1. Og her får jeg altså a-værdien 0,905. B-værdien finder jeg så ved at sige y1 delt med a opløftet i x1. Og b-værdien får altså her, den ligger altså lige i underkanten af 1. Så jeg får en eksponentiel funktion, der går igennem a og b, der ser ud således g af x er lige med 0,999 ganget med 0,905 i x'ene. Nu vil jeg så finde det areal m, som afgrænses af de to grafer f og g. Og de ses altså herunder, hvor vi har den blå graf her af g, og den røde graf her af f. Definerer altså lige g her, så jeg kan bruge den i funktionen, og jeg kigger, altså som sagt, med grænserne 0,49 og 2,49, fordi det er altså ved de to skæringspunkter, hvor at graferne skærer hinanden. Derfor indsætter jeg de to som grænser her, hvor jeg vil finde integralet, og da både g og f er kontinuelle funktioner, og g ligger over f i intervallet 0,49 til 2,49, så kan jeg altså finde arealet her, ved som sagt at tage de to grænser, og ind i integralet trækker jeg f af x fra g af x, og her får jeg altså arealet 1,72, som derfor er arealet af området M herinde.